Lige her på har jeg noget fransk slik. Hernede, fordi jeg sidder i Frankrig hernede. Jeg er på ferie nu. Jeg skal til Kalifornien bagefter i næste uge. Eller ja, så skal jeg i hvert fald, sidde. Ja, det skal vi. Og ja, Gumle han er jo spagbadet, men det er lige meget med Gumle lige nu. Han er jo spagbadet derude. Jeg har købt det her fransk slik, som vi har været nede. Jeg har været nede i butikken i dag og købe. Så det er det, jeg tænker i dag, at vi skal smage. Og det er den her video, jeg begynder at uploade meget mere her på kanalen, fordi jeg ikke har haft grund til, at jeg ikke har haft så meget tid. Det fortæller jeg mig. Det er fordi, der har været meget travlhed på tiden. Men lad os bare komme i gang. Nummer 1, der har vi Haribo Kroko. Okay, lad os prøve at smage. De smager godt. De får 5 ud af 10. 7 ud af 10. Det næste, der har vi simpelthen de her som Draggy Buzz soft. Okay, lad os prøve at smage. Ja, ikke racist, okay. Vi ser bare Draggy. Prøv at smage. Det smager godt. Ikke så godt. 4 ud af 10. Næste, så har vi de her Tendress Caramel. Okay. De smager godt. 8 ud af 10. De næste har vi de her Bonbonetti. Okay, Fancy Dress. Okay, de smager meget godt. Den får 8,6 ud af 10. Næste har vi de her Galax-chokolader. De smager dårligt. 0 ud af 10. Næste har vi de her Ariel Queen. Og så prøv at smage. De smager godt. 9,5 ud af 10. 9,5. Det næste vi skal smage nu, det er simpelthen Crumbar Atomic Senses. Okay, det smager godt. 9 ud af 10.